I'ma be under the mistletoe with you. Shawty, with you. Hey guys, nu er jeg tilbage med en ny video. I dag der har jeg været på julemarkedet, så jeg har faktisk været på julemarkedet lige nu, og jeg sidder her tilbage. Jeg kommer til at vise jer et lille flashback fra da jeg var til julemarkedet her på Egeskov Slot. Julemarkedet var mega hyggeligt, det var for sådan rigtig... Jeg vil sige, det var nok for sådan rigtig børnefamilie og ungdomsfamilie. Jeg var sådan unge børn, sådan familie, store familier. Det var meget sådan hygge, hvor man skulle sidde og hygge, og så kunne man sådan nu hen og prøve at kigge på nogle boder og snakke den og køre med hestevogn og sådan noget. Det var helt vildt hyggeligt julemarkedet. Sådan for mig og min mor, vi frøs lidt, så vi var sådan lidt vi ville gerne bare indenfor, og der var rigtig mange mennesker. Men det var super hyggeligt, mega mega børnevenligt julemarked. Så nice, mega cool. Jeg har også altid godt kunne lide Egeskov, fordi vi sådan, i min folkeskole havde vi sådan en tur en gang om året, tror jeg, hvor vi tog på Egeskov Slot, og det var bare sådan, yes, memories. Jeg vil egentlig bare lade jer se den her lille flashback, så ja, lad os gøre det. Hey guys, nu er jeg tilbage igen. Lige nu der sidder jeg i totalt mega dårligt lys og alt muligt. Men jeg sidder inde i bilen, fordi vi er taget til Egeskov julemarked. Og Egeskov Slot, det er jo ligesom et kæmpe slot, I guess. Men det er i hvert fald et slot her på Fyn. Og de holder sådan et mega julemarked, halløj. Seriøst, der er så mange biler, det får I se lige om lidt. Men jeg synes egentlig bare, at I skal følge med i dag, for det bliver en rigtig hyggelig dag, hvor vi skal på julemarked og se, hvad de har at byde på. Spise lidt snacks, købe lidt ind til sådan juleting, og ja... Så det bliver en rigtig hyggelig dag. Jeg håber, I kan lide den her julekalender indtil videre. Der kommer masser af videoer fremover indtil den 24. december. Så ja, yeah, stay tuned for that. Og så synes jeg egentlig bare, at vi skal get into this video. Så yes, let's do this. Was the knight in shining armor in your movie? Would put your lips on mine and love the aftertaste now. I'm a ghost, I call your name, you look right through me. You're the reason I'm alone and masturbate. I've been trying to fix my pride, but that shit's broken. That shit's broken. Lie, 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 I tried to hide, but now you know it. That I'm at an all-time guys, nu er jeg tilbage i bilen, som I jo kan se, og vi triller faktisk væk fra Egeskov julemarked. Sådan alt i alt, vi er mega kolde, mor og jeg, og vi er sådan ambivalent, hedder det ikke det, omkring hele julemarkedet, fordi det er rigtig fint, og der er rigtig mange fede ting og hygge, og der er sådan noget pandekage lavning, og der er bare brændte mandler og julemarked og alt det der, som der skal være, ikke altså på julemarkedet, men det er sygt koldt i dag. For det højeste. Og så er der rigtig mange mennesker inde på Egeskov, så det bliver bare sådan rigtig klemt, når man går rundt i de der boder og sådan noget. Man bliver bare sådan lidt Men jeg synes julemarkedet var mega hyggeligt. Men hvis man er en sådan, ja, familie med mange søskende eller med små børn i familien, er det også klart at foretrække, vil jeg sige, fordi det er mega hyggeligt, der er mange sådan legeting. Så det vil i hvert fald helt klart være en god ting, hvis I derude har nogle små søskende, eller hvis I selv synes, at det kunne være sjovt eller sådan noget, så er det helt klart at anbefale herfra. Men ja, jeg håber, I kunne lide den her lille mini cinematic vlog-agtig, men vi ses tilbage på mit værelse til en lille julehaul. See you there. Så har I fået lov til at se det lille flashback fra et julemarked på Fyn på Egeskov Slot. Ja, det var rigtig hyggeligt, og jeg håber, I kunne lide det lille videoklip. Men guys, jeg har også, jeg vil sige, min mor har shoppet lidt til mig. Første ting, jeg har købt, det er mega fedt, ja. Det er simpelthen sådan nogle julelys, og altså, det her hyggeligt, så jeg tænkte bare, at jeg kunne hænge mere op. Måske rundt om sådan vinduet eller sådan noget. Det finder jeg ud af, men der er i hvert fald sådan 3 meter lys med 30 lys. En anden ting, jeg har købt, det er den her her cute bamse. Er den ikke for sød? Det er sådan et hvad hedder sådan et rensdyr. Og sådan bare sådan her cute, ikke? Ej, hvor er den cute. Men ja, den har jeg også fået. Simpelthen så cute, jeg kan slet ikke stå for den. Den er simpelthen fin. Og den matcher ret godt mit værelse med sådan det her sådan hvide, grå tema.
Og jo, så har jeg også fået et par sokker, fordi at min mor og jeg vil fryse med så meget. Så jeg skulle have et par sokker på fødderne, fordi jeg havde kun ankelsokker på, så det var sådan rigtig lækre. 50% uld, og så sådan noget polakryl, fisk noget. Men de er mega lækre og varme, og jeg har dem på lige nu. Og så kom i en topak. Det næste, jeg så har fået, det er sådan en lille juleting her. Og det er, hvor man putter sådan et fyrfadslys i, og så lyser det op, og så kan man stille sådan i vindueskarmen, og så lyser det igennem, og det giver et rigtig pænt skær. Men ja, det synes jeg er mega fint på at se her. Sådan en rigtig juletræ, ja. Så har jeg også fået sådan en her krukketing, og den er egentlig, altså ja, den er julerelateret, men jeg tror også sagtens, jeg ville have den fremme, hvis det ikke var jul. En anden ting, jeg også har fået, det er det her, hvor der står Xmas. Jeg synes, det er her nice. Så den kommer da helt sikkert til at stå sådan måske her i vindueskarmen, eller henne på min sådan ting, og jeg ved ikke lige, hvor den skal stå, men jeg synes, det her er nice, så jeg kom lige til, fordi at da vi tog hjem, så i sådan udgangsshoppen. Der, hvor man går ud fra Egeskov Slot, der er sådan en lille udgangsshop, og der kom jeg lige til at købe nogle Egeskov-bolcher i sådan en masse sjove farver. Så ja, dem tænker jeg bare, at jeg kommer til at stående, så hvis jeg får på venner på besøg her i sådan juletiden, så kan de få sig et lille stykke bolsje, og så kan vi hygge os over det. Så kommer vi til min yndlingsting af det hele. Det er den her. Så kom den krallerne inden fra What is Life. Ja, den skal have noget vand, ikke? Men det er en julestjerne, hedder det ikke det? Det er akavet, hvis det ikke gør. Well, jeg ved faktisk ikke lige, hvad det hedder, men det er sådan en mega sød blomst her, ikke? Og jeg elsker dem, jeg synes, de er så pæne, og den skal stå på mit værelse. Og jeg vil gerne have flere af dem, men nu fik jeg lige en, fordi de var her og cute, ikke? Men jeg synes, de er så pæne. Er de ikke pæne? Oh my god! Men guys, jeg håber virkelig, I kunne lide den her video. Jeg synes, det var en super hyggelig måde lige at lave catch up med på her i juledagene. Følg hellere den her kanal, for der kommer altså videoer indtil den 24. december, og der kommer en masse fede videoer ind imellem. Og selvfølgelig er der også bare hyggelige snakvideoer. Men jeg synes, I skal klikke på den her følg-knap, for det vil gøre mig rigtig glad. Og så husk at like videoen, hvis du kunne lide den. Og så synes jeg egentlig bare, der er ikke andet at sige, end vi ses igen i morgen.